Sorry. Altså. Nu er der kraftigt med kørt derude, ikke også? Okay, vi kører bare videre. Jamen, jeg kender herfra. Ja. Vi kører bare. Ja. Læg stille. Ja. Du må gerne lukke øjnene, Rikke. Er du klar? Ja, okay. Prøv at køre sådan. Ja, ja. Og vi ser værsgo. Rikke. Tak. Jeg lægger hånden fra. Ja. Når jeg spørger om ringen. Ja. Jeg ser jo hvad fanden. Og vi kører. Hvordan går det? Hvordan går det? Sorry.